Holy smokes. Velkommen tilbage til en ny læsevlog, som jeg endnu en gang er utrolig dårlig til at lave, fordi jeg overhovedet ikke lige begyndt på bogen. Jeg er faktisk over halvvejs. Men vi er nået til den aller sidste bog i A Court of Thorns and Roses af Sarah J. Maas, som jeg læser her i februar, på grund af, at den vandt fantasy-kategorien, adult fantasy-kategorien, hos Goodreads Choice Awards i 2021. Så selvfølgelig læser den med Goodreads Good and Ill i år, og vi læser den så her i februar, og jeg var jo allerede i gang med serien, så jeg har lige læst den der lille novelle, som du også har set læselog af, og sådan, det er nu, jeg læser den. Og du ser heller ikke rigtig andet end læselogs på min kanal lige for tiden, men det er bare fordi, at jeg er i gang med rigtig mange bøger, hvor jeg godt vil filme min reaktion på dem, som jeg læser dem. Plus det er nogle lange bøger, eller sådan bøger, jeg bare havde bestilt mig for, at jeg ville lave læselogs på. Så det dominerer lidt min kanal lige for tiden, så jeg håber, du kan lide dem. Vel at mærke, så skal du selvfølgelig også lidt have læst bøgerne, hvis du ser dem. Eller være ligeglad med spoilers, men that's beside the point. A Court of Silver Flames, det er jo som sagt bog 4 i A Court of Thorns and Roses-serien, og er den sidste nyeste bog i serien, så videre. Jeg tror, der kommer 2 bøger mere, så det bliver 6 bøger i alt. Men det er ligesom starten på en ny trilogi, so to speak, i verdenen. Fordi de første 3 bøger følger Feyre og Ryzen, som sådan hovedpersoner, hvor at, jeg ved ikke om de alle 3 bøger i den her nye trilogi, slash forestille på serien, kommer til at følge Nesta, men den her bog følger i hvert fald Nesta og Cassian. And it's so good. Hvis du så min læseblog for den lille 200 siders novella, så hørte du mig måske sige, at jeg bare var træt af universet og karaktererne. Hvilket var jeg også. Jeg havde lige læst 3 bøger med Feyre og Ryzen, og sådan, de var fine nok. Det er sådan, men det er ikke nogen, jeg kommer til at huske, og jeg synes ærligt talt også bare, at de var sådan ret tamme. Jeg kunne ikke sådan helt se, hvorfor de var så falske i dem, selvom jeg virkelig godt ville elske dem på den måde. Og jeg har givet dem nogle ret høje ratings, når man kigger på Goodreads, men det er sådan, altså, ja, jeg nød dem ikke så meget, det gør jeg ikke. Men det her er så godt. Jeg forventede ikke, at jeg ville kunne lide det. Jeg håbede, bogdoktor Amanda har helt sådan sagt, at jeg bare skal vente til den her bog, og det bliver godt her og sådan noget, men sådan, det er så godt. Og jeg, sådan, jeg har hørt nogen sige, at A Court of Thorns and Roses er sådan første bog i serien, er den verdens længste prolog til A Court of Mist and Fury, som er bog 2, som alle elsker. Så vi er også sådan lidt med. Jeg synes til gengæld, at de 3 bøger plus novella er verdens længste prolog til den her bog. Fordi den her bog er gold. Men de andre bøger ikke. I hvert fald i forhold til mig. Ifølge mig. Jeg tror aldrig sådan rigtig, jeg har fundet ud af, sådan, hvad der ikke har fungeret for mig ved de andre bøger. Og det er måske fordi, jeg har ikke været så investeret i plottet for bøgerne. Og det er sådan heller ikke rigtigt den her, men så alligevel lidt. Men det er nogle meget karakterdrevne bøger, eller i hvert fald dem, du sådan skal forelske dig i for at være involveret i plottet også. Og Feyre og Ryzen var jeg sådan lidt ligeglad med. Og fordi sidekarakteren eller bikarakteren ikke blev involveret så meget igen, så var jeg også lidt ligeglad med dem. Altså jeg var faktisk ret ligeglad med Cassian, indtil jeg begyndte på den her bog. Jeg vidste jo godt, at Azrael og Cassian var sådan en del af Ryzens inner circle, men I didn't really care about them. I do now. Og det er sådan, Feyre og Ryzens forhold, ikke? Det var bare sådan, du ved, det fladeste i verden. For du får at vide, at de er mates. Du får det ved ret sent, men der er ligesom den her initial attraction til dem, og de sådan, de har meget hurtigt forhold, og så er de meget hurtigt sådan lidt, om jeg elsker dig og kun dig, og så er de bare sådan, deres forhold er det sådan meget statisk, fordi de er made, så det er den største kærlighed, de nogensinde har haft, og det er bare, det er goodie, goodie, goodie. Så det var sådan lidt kedeligt at læse om. Det er det ikke på samme måde her med Nesta og Cassian. Og lad os nu faktisk snakke om det, fordi jeg ville have opdateret, jeg sådan cirka hver 100 side, eller deromkring, nærmest 150 side af den her bog, ret stor chunky boy. Det tydeligvis skal ske. Jeg er over halvvejs nu, and I'm not okay about it. Jeg lavede læsesprint, eller sådan en livestream på YouTube, med Amanda Bogdoktor og Amanda Words & Music i går i 6 timer fra 12 til 6. Og der læste jeg
blandt andet rigtig meget den her. Og i går læste jeg sådan cirka 300 sider ind. Jeg havde allerede sådan læst 100 sider deromkring. Og jeg tænker også bare at læse den ind i dag, fordi it's so good. Men jeg vil lige opdatere, inden jeg sådan læste for meget videre i dag. Jeg havde allerede læst sådan 40 sider. Men lad os faktisk tale om den her bog, i stedet for bare sådan at tale om, hvorfor jeg ikke kunne lide de andre bøger. Så den her bog, den følger som sagt Nesta. Hovedsageligt, og Cashin også rigtig meget. Vi har begge deres point of view i den her bog, hvilket jeg også bare synes er rigtig fedt. Og jeg tror måske også, grunden til at jeg rigtig godt kan lide den her bog, det er fordi den føles mere som en fantasy-romance, hvor at der er lige meget plads til dem begge to, hvor at jeg føler lidt mere, at de andre bøger sagde, de har også været fantasy-romancer, men hvor romancen bare har været lidt død. Det har ikke været spændende at læse om, hvor romancen er virkelig spændende at læse om. Ja. Nesta, hun er ude at skide, det læser man også om i den der novella. Og hun drikker rigtig meget, hun hover rigtig meget, hun er totalt ond og uhøflig. Egentlig bare sådan lidt, som hun var før, bare sådan lidt forværet. Hun er en ret forfærdelig person, og hun bruger penge, der ikke er hendes, fordi Fairrise er jo rigtig rig, og hun bruger bare alle deres penge. Så det sidste, de er sådan lidt, okay, stop, fister med dister. Så de er sådan lidt, du skal på opdragelseslejr. Faktisk så er sådan, enten så kan du komme på opdragelseslejr, eller så sender jeg tilbage til menneskene. Og menneskene, de kan jo virkelig ikke lide sådan noget fe, og så hun er sådan lidt, no thank you. Så hun kommer med Cashion til Windhaven. Nej, det hedder det ikke. Det er der andet, der hedder det. Det der høje tårn, som Ryzen har, som egentlig er sådan hans officielle regeringsbygning, so to speak, eller hvad det er i den her verden. Men nu har han jo så det der townhouse med fækker, hvor de bor. Men der får Nesta lov til at bo sammen med Cashion, og skal ligesom komme på godspor igen. Må ikke drikke, og må ikke hore og sådan noget. Eller, jo, det må hun sådan faktisk, for hun er sådan lidt, I holder mig fanget, og de er sådan lidt, nej, vi gør ikke, for du har godt forladet bygningen, hvis du vil. Problemet var lidt, at hun kan ikke forlade bygningen, fordi det er den der bygning, man kun kan window into, fordi at den er så højt oppe i skyerne, og der er rigtig mange fra Ryzen's Court, der har vinger, eller har evne til at, du ved, transportere sig fra sted til sted, bare sådan noget, biu, med en lille biul. Men det kan, altså næste har jo hverken vinger, eller har evne til det der, biu. Men der er til gengæld trapper i huset, 10.000 af dem. Så hvis hun tager vejen ned, så kan hun i princippet godt gå ind til byen, og drikker hurtigt, som hun plejede, og så gå hjem igen. Problemet bare lidt, det kan hun ikke, fordi hun har ikke kræfter nok til det, fordi hun er sådan ret svag. Så hun er sådan fanget. Men det er ligesom det præmis, vi har for Nesta og Cashions forhold. Det er rigtig meget enemies to lovers. Det er sådan lidt forced proximity. Og så bliver Cashion sat til at træne Nesta, og hun er en lille, steady biatch omkring det til at starte med, og nægter at træne alt muligt. Men du dykker også virkelig ned i Nestas traumer i den her bog, og hvor meget det har påvirket hende at blive forvandlet til en fairy, high fame mod hendes vilje, og de ting, hun oplevede i krigen mod Highburn osv. Og det er så mega fedt. Og jeg elsker at følge Nesta som karakter så meget mere end Fea, fordi hun har lidt mere spice til sig. Hun er sådan lidt den her unlikable character, men samtidig så kan man godt se, hvorfor hun er, som hun er, fordi hun er egentlig et godt menneske i sin eneste kerne, men hendes opvækst og de ting, hun er udsat for, har bare virkelig fået hende til at være modbydeligt menneske på nogle punkter. I hvert fald i starten af bogen. Og man har jo sådan lidt fået afsløret mellem linjerne i de andre bøger. Eller sådan, og det måske blevet sagt direkte, det kan jeg ikke helt huske. Men at Cashion og Nesta er mates. Cashion ved det i hvert fald godt, har sådan mærket det der bånd, men det er jo ikke sådan officielt endnu. Hun skal vel acceptere det ligesom før jeg skulle, du ved. Good soup and everything. Men der er ligesom den der tiltrækning, de ved godt, de har mod hinanden. Men de er også begge to, du ved, lidt hader hinanden, fordi Cashion er sådan, Nesta, du er et røvhul, og Nesta er sådan et, Cashion, du er et røvhul, og du tvinger mig til at være her, du tvinger mig til at kæmpe, jeg vil intet. Og det er bare super fedt at gå ud fra sådan, enemies to lovers. Ja, altså de er bare, du ved, tvunget til at være i rum sammen og træne om. It's good. Og deres interaktion og sådan noget. Jeg æder det godt. Et andet ting, jeg rigtig godt kan lide ved den her bog, det er jo i det her hus, eller palads, eller hvad det man kan sige, de er i. Det er, at det er her biblioteket med de her præstinder, som Ryzen så ædelt har reddet for deres tragiske fortid, hvor de blev alt muligt trauma, de kom igennem af det her hus. Men jeg synes, i de andre bøger, så blev det lidt præsenteret som nogle trofæer for Ryzen, hvor han ligesom kunne vise Fera, hvor god en mand han var, og hvor feministisk han var, og hvor meget han bare ville hjælpe alle og udsætte og sådan noget. I den her bog, så får de faktisk personligheder, og du møder karaktererne, og du selv med ind til deres kræfter, og de bliver ikke bare sådan nogle tavse statuer, der sådan skal vise for heldemodige Ryzen der.
de bliver karakterer, som næste interagerer med, og som Cassian også ser, og så videre. Og det er mega fedt, at vi også sådan lærer dem at kende, og ser lidt mere ind til sådan deres verden og bibliotek. Mega, mega fedt. Så har jeg længe også talt om, at Fea, hun blev Prego, eller er Prego. For jeg troede, hun var Prego i 3'eren, fordi at bogencoveren viste det der billede. Det viste, det var hun ikke. Hun vidste bare, hun ville blive det. Jeg troede, at hun var Prego den der novella. Det viste, det var hun ikke. Hun talte bare med Ryzen, når hun prøver at begynde at få børn. Men hun er egentlig officielt Prego, Prego, Prego. Og det var en af de ting, jeg godt vidste, der ville komme til at ske den her serie, fordi jeg havde spoilet mig for det. Og jeg vidste faktisk også godt en anden ting, der er sådan lidt stort med den her graviditet/fødsel. Eller, jeg vidste ikke helt. Jeg vidste godt, at i hvert fald noget ved den her fødsel eller graviditet, det ville være meget, meget farligt for Feyre, fordi det havde jeg hørt. Og det er netop det her med, at deres barn har vinger. Og grunden er lidt latterlig. Fordi åbenbart så havde Feyre taget sin, altså hun har evnen til at formskifte, så hun havde sådan formskiftet sig ind til en, der havde vinger. Da hende og Ryzen ligesom lavede det her lille barn, og af den grund har barnet fået vinger. Men Feyre har ikke vinger mere i hendes gravide krop, og nu kan hun ikke rigtig føde det der barn, som har vinger, fordi det er hendes nedre dele ikke brede nok til, so to speak. Så nu sådan flipper Ryzen lidt ud over, at enten barnet eller Feyre eller begge dele dyr ved fødslen. It's a whole mess. Det minder mig sådan lidt om Breaking Dawn. Edward, der panikker over Bellas graviditet og fødsel af Ness, som jeg kan ikke lade være, fordi Cashet, han kalder tit Nester for Ness. Og jeg kan ikke lade være med sådan at høre det der for mig i Twilight Memory Ness, men jeg også bliver kaldt Ness. Bare med to S i stedet for et, som, som Nester gør i den her bog. Og så hører jeg bare sådan, ved, Bella frem og sådan lidt, you nicknamed my daughter after the Loch Ness Monster. Men hun er i hvert fald endelig Prego, og det er egentlig ret sødt at sådan se deres, de andres reaktion til det. Den scene, hvor de fortalte det, og sådan Cashel og Ashrell, de var sådan lidt, vi skal være onkler. Og var sådan, de var sådan en stor happy big family. Og prøv lige at tænke, når Nesta og Cashel sådan officielt ender sammen og bliver med til det der. Og jeg tror stadig på Ashrell og Elaine, så bliver det bare sådan, du ved. De er selvfølgelig ikke Ryzens biologiske brødre, men det bliver sådan noget Ryzens brødre, der er sådan sammen med Feyres søstre. Det er næsten sådan lidt for cheesy, men det er egentlig også meget sødt. Og som sagt, så sagde jeg også det der med, hvis du så min læseblog for novellaen. Hvis du ikke har set den, hvorfor er du også? Just kidding. Men der sagde jeg jo, at jeg havde originalt troet, at Elaine skulle ende op med Ashrell, og så blev det afsløret, at Lucien var Elaines maid. Og så sådan lidt, okay, men så er det jo dem, der ender sammen. Men jeg er gået tilbage til at tro, at Ashrell og Elaine ender sammen, fordi der er ingen kemi overhovedet mellem Elaine og Lucien. Det er det til gengæld mellem Ashrell og Elaine, og der bliver sådan virkelig lagt mellem linjerne, at Ashrell har sådan lidt beskyttertræng overfor Elaine, og at han endelig er begyndt sådan ved at tage distance fra hans følelse til mor, han har haft i simpelthen så lang tid. Cashin og Ashrell ved stadig ikke, at mor er til piger. Hvorfor siger mor det ikke bare til dem? Fordi, altså, they would not care. Og så vil Ashrell endelig forstå, nå, men det er lige meget, men jeg synes, det er så latterligt, at de ikke bare sådan ved fully out in the open, at det skal være sådan en mærkelig hemmelighed mellem hende og Feyre. Men der bemærker i hvert fald Cashel også bare sådan, at han sådan ikke er lige så afhængig, eller sådan noget tiltrykker mor mere, hvor det er sådan, jeg tror, det er fordi, han har fået øje for Elaine. Så jeg tror ikke, det kommer til at ske i den her bog, men jeg venter på, at der måske kommer næste bog, der kommer til at handle om Elaine Ashrell. Eller måske den her bog, who knows. Men det er også bare deres personlighed, der passer så godt sammen, fordi begge er sådan, du ved, utroligt, utroligt stille karakterer. Altså, de siger nærmest ikke noget, og de er sådan, at der sådan bare sådan, også meget sådan stille personligheder. Så de passer bare godt sammen, okay? Det gør de. I starten den her bog, så var der ikke så meget plot. Det var egentlig mere sådan karakterudvikling for Nesta og Cashel, hvilket jeg også bare synes var virkelig fedt, fordi som sagt, så plottede bøgerne, det har ikke rigtig sagt på noget, men de karaktererne synes, de er fede, og det jeg synes også, det var mega fedt bare at følge dem. Og hver gang de sådan, eller Sarah J. Maas prøvede at putte lidt plot ind i bogen, så var jeg egentlig sådan lidt, kan vi komme tilbage til kampscenerne, hvor de skal kæmpe sammen og snakke sammen, Nesta og Cashel, fordi de træner sammen. Der er rigtig mange træningsscener i den her bog. Men det skete. Men jeg synes faktisk, at plottet også er begyndt at blive spændende nu. Det er sådan noget med dronningerne, menneskedronningerne, som nu også er noget fake queens, eller i hvert fald den ene af dem. Jeg tror måske stadig to af dem mennesker. De sådan har fundet nogle gamle artefakter. Eller de prøver i hvert fald at lede efter nogen for at vinde stor krig og alt det der, you know. Jeg har ikke sådan helt min strategi, fordi jeg har måske sådan, det er ikke det, jeg har fokuseret mest på i den her bog. Men nu har Nesta også fundet en maske, som åbenbart gør, når du har den på, så kan du sådan command the death.
pretty crazy, right? Så nu leder de også efter de der artifacts. Men jeg tror også, grunden til, at jeg begyndte at blive sådan lidt mere investeret i plottet nu, fordi det var jeg virkelig ikke i starten, da de bare sådan snakkede om de der dronninger, der var krig, og de andre lords og sådan noget, og sådan at I do not care. Men nu er sådan næste begyndt at sådan også komme sådan ind i plottet, og ikke bare sådan hendes egen karakterudvikling, hvilket det jeg synes, det er fedt. Fordi Nesta, hun har de sygeste kræfter nogensinde. De irriterer mig lidt, at den her bog hedder A Court of Silver Flames, og ikke A Court of Silver and Flames. Fordi det er jo sådan den opskrift, de andre titler er lavet efter, sådan A Court of Blank and Blank. Og det er sådan bare lidt den måde, min hjerne er programmeret til at sige de her titler nu. Men fordi de har Silver Flames, det er åbenbart, du ved, da Elena og Nesta, de kom ned i den der The Cauldron, som lavede dem til Faye, så tog de kræfter fra den. Nesta måske lidt mere end Elena, I don't know. Elena er egentlig ikke så meget med i den her bog. Hun er sådan mere sådan den der stille karakter. Men hun har også nogle kræfter, de er bare lidt ved, lige der ser kræfter. Men Nesta, hun sådan... Hun har virkelig taget kræfter om. Hun har sådan nogle sølvflammer, der seriøst skal brænde, og hun kan ikke helt styre dem, men de er også så syge. Og hun har lige rørt nogle svær, imens de blev lavet, de der svær, imens sådan ved smeden. Og sådan bare fordi hun hamrede på dem, så er de nu blevet sådan infused med hendes silver flames. De er sådan det mest magtfulde svær i verden nu, er det sådan it's intense, kinder. En anden ting, hvis du ved, Rhysand lidt og Nesta, det er, at de hader hinanden. Eller det gjorde de i hvert fald i starten. De har vist fået lidt mere venlige sindet et forhold nu. Og jeg har set nogen sige, at de virkelig hader Rhysand den her bog, fordi at han er så ond mod Nesta. Og det har faktisk aldrig kommet til i starten, hvor at han var ond mod Nesta, men jeg forstår ligesom godt hans handlingsgrundlag, og det er også det, jeg synes, der er så fedt for de her karakterer, fordi jeg har ikke noget imod, når karakterer de røvhuller over for hinanden, så længe jeg forstår, hvorfor de handler sådan der. Ikke fordi du behøver at sige, at det er etisk eller sympatisk eller whatever, men så længe jeg sådan, du ved, kan retfærdiggøre det inde i mit hoved og sige, jeg kunne godt forstå, hvis jeg også handlede sådan der, så synes jeg, det er mega, mega fedt, for det gør bare karaktererne mere realistiske, og jeg hader en karakter, der bare sådan blødsøden hele vejen igennem. Og det gav også Rhysand lidt kant. Og især også det der med, at alle de bare elsker at få Gud af Rhysand, men Nesta bare var sådan lidt, shut the fuck up. Det var virkelig fedt at se nogen sådan, du ved, modsige ham på den måde, og være sådan lidt, du er ingenting værd. Men det er også fordi, at Rhysand han har den der kæmpe beskyttertræk mod Fære og babyen. Men han så Nestas trauma på et tidspunkt, fordi at han var inde i hendes hoved, fordi de her silver flames, de sådan opslugte hendes krop. Det var meget dramatisk øjeblik. Men også sådan ret godt i forhold til Nesta og Kasia, du sådan, men der sådan, ser han de der traumer, hun har, og sådan, du ved, han er bare sådan lidt, hendes kræfter, det er sådan pure death, og han var sådan helt intens, og da han ligesom endelig så, hvad Nesta hun gennemgik, for det havde han jo ikke sådan rigtig kunne forstå før, så fik han sådan virkelig meget respekt for hende, eller i hvert fald forstå, hvorfor hun havde ageret, som hun havde gjort, og det har bare gjort deres forhold meget bedre, og det synes jeg, det er så godt. Det er ikke bare karakterudviklingen er det bedst. Så jeg har ikke hadet Rhysand på noget tidspunkt i den her bog, hvilket jeg har hørt andre har gjort, eller stadig hader ham. Jeg synes, han er den bedste karakter sådan, siden. Ikke fordi jeg synes stadig, Fager og Rhysand er lidt kedelige i forhold til de andre karakterer, men det der med, at han fik lidt kant, at han blev udfordret lidt den næste, det var bare godt og perfekt. Noget, jeg også synes er rigtig fedt, og vi får at vide den her bog, det er, at vi får lidt mere baggrundsinformation om deres familie, altså Nestas familie, deres far og mor og deres mormor, som vi ikke rigtig har hørt om før. Og egentlig, at de bare har haft nogle lorte forældre. Fordi moren meget tydeligt favoriserede nogle af søstrene, og faren også meget tydeligt favoriserede dem. Så de sådan, og mormoren var sådan bare downright abusive. Så de sådan, det var meget interessant at se og høre om, og alt det der, ja. Også bare sådan, ja, de minder Nesta, hun har, fordi hun er det ældre end Fære, det er også bare sådan virkelig fedt. At hun ligesom har kunne komme med nogle nye informationer om familien, fordi hun har nogle minder, som Fære i hvert fald ikke har, fordi at hun er det yngre. Det var bare utrolig fedt at læse om også. En anden ting, jeg elsker den her bog, som er sådan lidt en lille detalje, men det er sådan selve settingen. Og det er det her hus, som Nesta og Kasia, de er i, sådan fanget, ikke fanget. Fordi det er sådan et Beauty and the Beast-agtigt, det der huset er levende, og det taler til Nesta. Det taler til dem alle sammen, men det taler sådan især meget til Nesta. Og hun har sådan helt et sådan forhold til bogen, eller sådan huset, og den sender hende romancebøger. Nesta, hun er også en kæmpe sådan erotisk romancelæser, hvilket fun detail. Og huset sender hende sådan bøger og mad og alt muligt. Det er bare sjovt og godt. Men også de her trapper, de her 10.000 trapper, hun så træner. Hun træner i den her bog for ligesom at kunne gå ned til frihed, og jeg gætter på, at i starten så ville hun jo godt gå ned for at gå hore og drikke igen.
men var bare ikke fysisk stærk til det. Og skal vi ikke gætte på, at hun ender med at kunne være fysisk stærk nok til at gå ned af alle de her trapper og hoppe igen. Men hun så lige pludselig ikke vil mere, fordi nu har hun jo cashen og alt er bare godt, og hendes mentale helbred er bare så super. Og det kan godt være, at jeg bare er mega arrogant lige nu. Fordi jeg bliver faktisk lidt i tvivl af mit engelsk her, fordi den siger 10.000 stairs i bogen. Og a stair, det er jo en trap. Og hvis det er 10.000 trapper, then it's a damn lot. Men jeg mener faktisk også bare, at stair i engelsk, det er et trin, altså et trappetrin. Så det kunne også bare godt være 10.000 trappetrin, hvilket det er sådan det jeg hælder mod, det er. Også, hvad udgør en trappe? Definitionen af en trappe. Hvor mange trin skal der være på noget, før det er en trappe? Men det er også lige meget, men min pointe er lidt, at det kan godt være, at det er mega arrogant, og jeg overvurderer mig selv totalt meget, det gør jeg sikkert. Men da jeg hører, at der er 10.000 trin ned til det her, det er meget. 10.000 skridt, det er meget, og jeg ved godt, trapper det er ekstra hårdt, især på vej op, men ned. Og hun er en high fae, der er sådan ekstra stærk i kroppen og sådan noget i forhold til mennesker. Der blev jeg bare sådan lidt arrogant, og sådan, så svært kan det altså ikke være. Så hårdt kan det ikke være. Og de første par gange, hun prøver, så kommer hun altså kun til sådan noget 100 et eller andet skridt, før hun bare sådan er ved at drætte om af udmattelse og sådan lidt. Det er at gå ned af. Jeg ved godt, det er at gå ned af 10.000 gange, men... Altså, jeg forstår godt, det er hårdt at gå op, fordi op ad trapper, det er ikke let, men ned ad trapper. Og hvor det er måske bare mig selv mega meget her, eller har jeg misforstået, hvor mange trin det er. That I do not know. Og jeg har sikkert heller ikke lov til at udfordre mig selv med sådan selv at prøve at tage de her 10.000 trin, og selvfølgelig 10.000 trin op igen. Det lyder bare ikke så hårdt for mig. Men altså, måske er det, I do not know anything. Det kan også være mega arrogant lige nu, og bare ikke ved, hvad min lille krop ikke kan klare. Men det, der også er så fantastisk ved den her bog, det er næste Akashian selvfølgelig. Og den her sådan nye del i serien, de første tre bøger, plus novellen er jeg ret sikker på, er betegnet som YA, hvor at de næste, de er betegnet som New Adult, ligesom Crescent City. Så det betyder naturligvis, at spicen lige er blevet skruet et par tak op, hvis ikke for at sige mange, i deres længde og beskrivelse. Og ja. Og det kan mærkes. Det er godt skrevet. Ja. Jeg synes, næste Akashians forhold er så fedt at følge. Fordi det er det her enemies to lovers, forced proximity, den her tiltrækning, de har til hinanden, men også bare, at det er sådan rigtig sådan et magtspil på en eller anden måde. Det er sådan rigtig meget katten efter musen, de leger, og de er meget sådan det der med, vi bare vinder. With benefits nu. Men de sådan, Akashian vil godt have næste sådan all in. Men næste holder ham meget sådan på afstand, så hun er bare sådan, det er bare sex, vi bare vinder. Og Akashian, så bliver Akashian bare sådan rigtig sådan noget. Okay. Og så er det bare sex, og så går han sådan the minute efter de har haft sex, hvor næste er bare sådan, nej, bliv dog. Og det er sådan det der powerplay, de har, det synes jeg bare er så mega, mega fedt at se. Jeg elsker at følge det. Jeg elsker det så meget. Og det er også det, der gør, at jeg læser bogen så hurtigt nu, fordi efter det sådan først begyndte deres forhold sådan for real, så sådan... Jeg har en romance, så what can I say? Jeg vil dog sige en anden ting med det spiciness og sådan noget. Der bliver nogle gange sådan lidt hintet til nogle spicy ting, der måske kunne komme til at ske, eller sådan, der er lidt fantasi om. Og næste, det var så inden hende og Cashian sådan ikke begyndte at have sex, men så var hun bare sådan lidt, wow, prøv at tænke Asher og Cashian på samme tid. Og der kunne jeg godt mærke, der var jeg sådan, nej tak. Ikke nødvendigvis, fordi at det er trekanten i sig selv, jeg er noget imod, men jeg synes, det er mærkeligt, hvis det er Asheril, fordi han skal have Elaine i mit hoved. Og nej. Og Cashian og Asheril, de er næsten som brødre. Nej, det kan jeg slet ikke have, det kan jeg mærke. Men jeg føler også bare tit, når en forfatter henter til sådan noget, så er det fordi, det kommer til at ske på et tidspunkt. Altså det kan jeg mærke, så bliver det lige overkant for mig, må jeg sige. Men når det er så sagt, så elsker jeg den her bog indtil videre. Den er i hvert fald på 4 stjerner, hvis ikke 5 stjerner, hvilket det er virkelig fedt, når jeg ikke har været så vild med de andre bøger. Og nu vil jeg så simpelthen læse videre, fordi den er så god. Så vi ses til næste opdatering, hvis jeg så husker at opdatere, vel at mærke. Thank you.
Jeg opdaterede ikke mere, fordi nu er jeg færdig med den. Og ja, det er samme dag. Og ja, jeg har læst 650 sider den her over 2 dage. Jeg synes, det ikke er andet end min weekend. Jeg føler mig sådan lidt klam. Jeg har bare siddet ned i 2 dage stræk. Jeg behøvede mig faktisk overhovedet ikke i går nærmest. Jeg vil lige ud og gå en lille tur i dag. Jeg er lidt træt af at sidde ned. Det her, det er en 5-stjerners læseoplevelse for mig. Hvilket? Endelig. Sorry, Demars, du kan det igen. Jeg tror på mange måder, jeg vil sådan lidt sammenligne den her med sådan Crescent City. Fordi jeg synes, den var god på samme måde, som jeg synes, Crescent City var god. Og den fornemmelse er bare afhovedet ikke af nogle af de andre bøger i den her serie. Jeg føler virkelig, at den her bog adskiller sig fra serien. Måske er det fordi, at den er over til at blive New Adult i stedet for YA, men det er bare bedre. Det er så bare bedre. Det fungerer bare den her. Plottet fungerer. Plottet er spændende. Karaktererne er fantastiske, og det er måske også dem, der bliver dvælet mest til, og så plottet lidt mere en ting, der sker sideløbende med karaktererne. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det fungerer bare, hvad end Sergio Mads har gjort på den her bog. Og ja, 5 stjerner. Mega fedt. I loved it. Altså, jeg ved ikke, jeg har tænkt mig at recap, sådan, hvad der har sket siden. Altså, hvad skete der overhovedet sidst, efter at jeg læste så hurtigt efter den, så det jeg ikke engang sådan, jeg kan ikke engang tale mere. Jeg har læst så meget i dag, jeg kan ikke engang adskille sådan rigtigt ind i mit hoved. Men, altså jeg vil sige, selvom jeg giver bogen 5 stjerner, så var den sådan lige til sidst. Jeg kunne virkelig godt lide slutningen. Slutningen var så intens. De sidste 50 sider var jeg bare sådan. Og jeg har også sådan filmet et klip, mens jeg læser det, som du nok har set enten nu eller lige inden det her klip. Det må jeg lige finde ud af, når jeg placerer det. Men der kan du også se, at jeg flere gange sidder sådan. Fordi jeg var chokt. Altså, der var ikke nogen, der døde, hvor det ville have haft en stor betydning for os. Hvilket det havde jeg været sådan forberedt på, og måske også ønsket lidt. Det havde været en død, der sådan havde været sådan et arv. Jeg kunne virkelig sådan godt have set, at den der præstinde, som næste år blev venner med, var død i den der The Blood Rite, eller hvad de kalder den. Fordi jeg synes virkelig sådan, det synes jeg bare, det kunne på en eller anden måde passe godt, at det sådan havde givet næste lidt flere trauma. Ikke fordi hun har brug for det, men vi kan godt lide lidt trauma i bøger. Og er det bare mig, eller synes jeg, at der var sådan lidt sparks mellem Imara, hvordan man nu siger hendes navn, og mor. De mødtes så lige 2 sekunder, men jeg føler bare sådan, at der blev sådan et delt blik mellem dem. Får vi en bog med mor, hvor hun endelig finder hendes kærlighed, og endelig får sagt til folk, at hun ikke kan lide mænd. Fordi alle hendes bedste venner og familie, undtagen Fera, er bare sådan kept in the dark, og det begynder at blive sådan mærkeligt, når de er så tæt på alle mulige andre måder. Men det er i hvert fald, det er sådan en teori til de fremtidige bøger. Men ja, der var ikke nogen død, som jeg kunne græde over, og det er jeg måske en lille smule skuffet for, og det var måske også til tider sådan lidt for lidt, eller sådan lidt, altså alt gik op i en større enhed selvfølgelig, og det havde jeg også ønsket, men det blev måske også sådan på kanten, tendenserende til det blodsøde en gang imellem, hvor jeg var sådan lidt, okay, nu holder vi lige en pause, nu skruer vi lige lidt ned. Og især til her til sidst med Fera og hendes fødsel, der skulle være lidt svært og sådan noget. Hun går ind i fødsel tidligt, og er selvfølgelig ved at dø, og dør egentlig også bare. Og så lige pludselig så tager Nesta og Cashin, de har forresten med hende, og hente den der harpe, som var en af de andre af de der 3 ting. Harpen, kronen. Det var, okay, jeg har jo ikke engang forklaret det her rigtig, fordi det er et så mest det her. Der er jo de her 3 nye genstande fra The Cauldron, som de skal finde den her bog, som er masken, den ene, og kronen, som dronningen har, der kan sådan styre folk, og harpen, som kan sådan alle mulige ting med tid og dimensioner. Nå, men næste er Cashin er hen og finde harpen, som befinder sig sådan under fængslet i The Night Court, og der møder de også en af de værste, sådan, du ved, fængselsfanger, som Cashin har puttet derind, som næste lidt får ham til at bryde ud. Men de dræber ham så, selvom han egentlig ikke kan dræbes, fordi at de der svær, har jeg overhovedet sagt det, men de der svær Nesta har lavet, ja, det tror jeg har. Eller har jeg ikke? Nesta lavede de der svær, hvor der kom hendes kræfter i. Men de kan jo bare, hun gjorde, han er død nu. Hvad vil jeg overhovedet sige med det? Min hjerte er så stegt efter at læse så meget i dag.
Nå ja, men hun har den her harpe, og de er egentlig låst ind i hver sit værelse, sådan i Frysens hus, fordi du ved, holdes adskilt og sådan noget, de sådan, du ved, meget lukket op og alt muligt, så man ikke de kan komme med adgang til det, og Nesta ved ikke engang, hvordan man kan få adgang til det, fordi det bad hun om ikke at få at vide, fordi hun var bange for, at hun ikke kunne modstå fristelsen, og sådan vidste, hvordan man kom ind til det. Men så fordi hun lige pludselig skal bruge den her harpe til at redde Vera, så lige pludselig kan hun bare, så lige pludselig står hun bare med den der maske og harpe, hvor hun bare sådan, hvor fik du det fra? Og de nævner sådan til sidst i bogen, og hun ikke engang sådan selv ved det, eller ikke vil sige det, er bare sådan et, det var sådan et cheap, altså sådan et, så havde hun det bare, ikke? Og alle de står ligesom bare og kigger på Fera, der dør, og Ryzen, han er også sådan en, og så stopper hun tiden, og så går hun over, barnet er kommet ud, og er egentlig også dødt, også for tidlig fik alt det der, 2 måneder for tidlig fik, og så lægger hun sig sådan oven på Fera, og sådan giver hende hendes kræfter, og heler hende og barnet, og barnet bliver så af en eller anden grund åbenbart fuldvoksen, for det var ikke nok bare at putte liv ind i barnet. Så nu er barnet et fuldvoksen baby, eller altså sådan spædbarn, nyfødt-agtigt baby, og Fera er selvfølgelig helt ching-chong. Og jeg ved ikke, om hun sådan ændrer hendes krop permanent. Hun laver i hvert fald noget med hendes Feras krop, så det er sådan en lille Illyrian krop, som er jo de her kroppe, eller fæ-kroppe, der er i stand til at føde de her børn med ikke fleksible fingre. Og det bliver lidt latterligt. Så hvis Fera og Ryzen vil have børn, flere børn, og Fera igen gerne vil lave børn, imens hun har vinger, så kan hun i miste føde den næste gang. Og i mellemtiden, så ændrer næste også sin egen krop til at være et Illyrian forneden, så det er noget cash, jeg ikke engang skal få børn. At hun også skal føde. Ja, det blev lidt. Det blev lidt der, men det sker i hvert fald, og så tiden går igen, og alle er sådan, nej, alt er fint igen. Men Nesta så også mistet alle hendes kræfter der, fordi hun lavede ligesom bare kan være The Cauldron, at hvis hun reddede de her mennesker og gjorde det her, så ville The Cauldron få kræfterne tilbage. Har vist efterladt en lille snart af kræfterne i hende eller noget, det skal nok udforske i senere bøger, I guess. Men hun har i hvert fald ikke sådan rigtig hendes kræfter mere, hvilket jeg er lidt øv over, for jeg synes, hendes kræfter var så mega seje, og jeg er ikke sådan helt klar til sådan at sige farvel til dem igen. Noget andet, der skete. Nesta og Cassian, de er officielt mates nu. De er blevet sådan gift, eller der er i hvert fald talt om sådan en mating, born ceremony til sidst. Og Nesta er sådan, du ved, fully trained warrior now. Hun kom ind i den der The Blood Rite, som Illyrian soldater skal for sådan at blive officielle del af herren, I guess. Så hun egentlig ikke ville være del af, hun blev kidnappet, fordi de her manchumanistiske feer, de ikke ville have kvinder til at kæmpe. It was a whole deal. Det var så der, jeg troede, hende der præstinen skulle dø, men det gjorde hun så ikke. Hvad skete der andet? Vi havde lige et lille opgør med dronningen, selvfølgelig. Og vi havde Aerys, som vi troede forrådte os, men faktisk ikke forrådte os alligevel. Og ham der har den der mega forfærdelige fortid med Morrigan, som bare efterlod hende efter, han fandt hende sådan, du ved, slået af sin far og familie og sådan noget. Og han har ikke rigtig fortalt sådan en sand historie på hans side nu om det. Men det virker til, at han faktisk ikke er røvhul. Han vil bare ikke rigtig fortælle, hvorfor. Det er da lidt mærkeligt. Er der mere, der sker den her? I do not think so. Men jeg elskede den. Det var, altså, Nesta og Cassians forhold was a delight to follow along. Og ja, jeg har ikke ord til at beskrive den her bog, fordi mine tanker fungerer ikke lige nu. Men Sarah J. Maas kan igen, og jeg er klar på de næste bøger, fordi hvis hun bare skriver de næste bøger sådan her, så er jeg der til at læse dem. Åbenbart, så kan jeg kun lide Sarah J. Maas, når hun skriver New Adult, fordi at Kristen City er også New Adult. Spicen, den her bog, er også pretty good, hvis det er det, man leder efter. Ja, der er nogen, der siger, der er for meget spice i. Det synes jeg ikke. Jeg synes faktisk, jeg ville ikke have klaget over, hvis der havde været mere, men det er mere sådan, du ved, jeg synes, det kom til en meget naturlig del af plottet. Det var ikke sådan, at jeg nogle gange tænkte sådan, at okay, der blev bare proppet sex scener ind der, fordi nu skal de bolle. Det følte jeg på ingen måde, der skete. Og i så fald, så blev der bare sådan snakket om, at de gjorde det, uden at det blev beskrevet. De scener, hvor man faktisk gik ind i det, og sådan, du ved, de steder så scenen, var der ikke så mange frygtelige af, så det er sådan. Men de var ret gode, de scener, der var det, vil jeg sige. Og det var A Court of Steel and Flame, som jo var Goodreads-vinderen. Jo, i Fantasy, bare Adult Fantasy.
Og jeg kommer også til lidt at snakke om den til min Goodreads-video der, men den kommer først sidst på året, så det er jo lang tid til nu. I hvert fald en virkelig god bog, det har jeg sagt hver gang nu. Og nu tror jeg bare, at jeg vil slutte den her video, vlog, læse-vlog, fordi min hjerne ristede at læse så meget. Og det er mandag i morgen. Så man skal arbejde, så man skal også i seng på et eller andet tidspunkt snart. Men i hvert fald tak, fordi du har set med i den her læse-vlog. Jeg tænker, det havde været meget dejligt måske at se, at jeg har været begejstret for en A Court of Thorns and Roses bog, i stedet for mere at have sådan lidt, meh, jeg forstår ikke rigtig, hvad de andre siger til den. Jeg sagde jo i min sidste læsevlog i den her serie med den der novelle, at jeg var lidt træt af universet og karakteren, og ikke gad rigtig læse mere af det, og jeg ikke rigtig glædte mig til det. Den her bog, og det har Amanda, bogdoktor, også sendt mig et lidt hovedjerne klip af i dag, fordi den udkom i dag, den video. Jeg mente, da jeg sagde det. Jeg tager glædeligt mig igen. Så tak fordi du så med i den her video, og vi ses en anden gang. Hej!